Det er vigtigt med planer, i virkeligheden fordi planer er et led efter drømmene. Jeg mener ikke, at politik altid behøver at være så tørt, trist og kedeligt. Og derfor har jeg udsmykket kraskamperen med en masse forskellige puder, købt pyjamaser og inviteret det yngste byrådsmedlem ind til en snak, der er lidt mere i øjenhøjde. Mikkel, du er 32 år gammel og det yngste byrådsmedlem i Stevns Kommune. Altså, jeg ville jo ønske, at jeg ikke var den yngste som 32-årig. Men, det er der forhåbentlig, råd for ved næste valg. Kan det være svært som den yngste mand og få en gennemslagskraft? Nej. Nej? Nej, det synes jeg ikke. Altså, der er stor lydighed, især hvis du kommer som ung menneske og har noget på hjertet. Ja. Måske i virkeligheden, fordi der nogle gange er sådan lidt et andet syn på sagen. Reglerne, de er faktisk meget simple. Du får to valgmuligheder, og så skal du vælge en af dem. Er du klar? Jeg er klar. Fedt, mand. Lad os komme i gang. Plan eller ingen plan? Ja, jeg er på plan. Du er på plan? Ja, det er. Det er ikke alting, man kan planlægge sig ud af. Nej. Men generelt set synes jeg egentlig, det er vigtigt med planer. I virkeligheden, fordi planer er jo et led efter drømmene. Den første del af planen er jo at blive borgmester i Stevns Kommune. Men hvorfor er drømmen om borgmesterposten egentlig så stor? Jeg elsker Stevns. Ja. Og jeg elsker at gøre en forskel for de mennesker, der bor på Stevns. Ja. Og jeg synes, at vi har rigtig meget at vise frem, men der er meget mere at komme efter. Stevns Klint eller Grand Canyon? Det er jo nemt. Det er nemt? Ja, det er jo politikers svaret, ikke? Det er Stevns Klint selvfølgelig. Hvad gør I for at lokke turisterne til? Vi har fået sat en retning i forhold til, hvad vil vi arbejde allerhårdest for. Ja. Og det er vores koldkrigsmuseum, og det er vores Stevns Klint. Det er det, der er med til at trække folk til. Ja. Og når de så er her, så er der en masse gode spisesteder og oplevelser, som man kan gøre ved siden af. Jeg ved jo, at Dansk Industri laver en undersøgelse en gang om året, som lister alle de mest erhvervsvenlige kommuner i Danmark. Og ud fra den prognose, der var Stevns Kommune jo faktisk ikke særlig god og ikke særlig erhvervsvenlig. Det er Dansk Industri, og det er en meget, meget lille udpluk af stevnske virksomheder. Jeg tror, det er 40 eller 47, de har spurgt os om sidste gang. Derfor vil jeg selvfølgelig stadig godt forholde mig til, om man kan blive bedre, for det kan man helt sikkert. Vi kan godt gøre det bedre, og det skal vi også. Men det er jo også derfor, at vi sidder her i et lidt blødere atmosfære. Ja, det er for, at vi kan tage de tekniske ting. Prøv lige at forklare det en gang. Når du for eksempel som virksomhed skal etablere dig i fysisk form, så kan der være rigtig lange svartider på, om du må gøre det, eller om du ikke må gøre det, hvad må du gøre. Det er et område, som vi kan gøre bedre, og det tekniske område, eller sagsbehandlingsområdet, det er et af der, hvor vi scorer lavt. Og er det ikke noget, du allerede kan påvirke fra den post, du sidder på nu? Det er det helt sikkert, men vi har taget nogle spæde skridt her de sidste 4 år, og det må vi bygge ovenpå. Hvis du kunne få 15 sekunder til at snakke om enten dit yndlingsnattøj, eller din mærkesag som politiker, hvad vil du så vælge? Jeg har ikke noget nattøj. Slet ikke noget? Jeg tror aldrig, jeg har ejet noget nattøj. Jeg tror, det er det første nattøj, jeg har haft på. Men jeg vælger mærkesag. Jeg kunne godt tænke mig at høre en konkret ting fra dig. Så er det vores sagsbehandling på børneområdet. Okay. Det er stadigvæk et område, vi halter efter. Vi har desværre for mange familier og børn, der bliver klemt lidt i systemet. Og det skal vi rette op på. Og vi er i gang, men det kan simpelthen ikke gå hurtigt nok. Jeg siger tusind tak, fordi du vil komme og være med her i vores bløde hjørne. Trods pyjamas og hvad der ellers er, så har det været en ganske, ganske hyggelig at være sammen med dig. Fantastisk, det er jeg glad for, og meget held og lykke til det kommende kommunalvalg. Tak skal du have.